Jeg synes, det er et rigtig fedt job. Meget fleksibelt, og man lærer en masse nye ting. Det er en rigtig, rigtig positiv arbejdsplads. Det er et rigtig dejligt sted at arbejde, og man er meget, meget glad, når man kommer hjem fra arbejde. Det jobbet har givet mig, det er, at jeg selvfølgelig er blevet meget, meget, meget bedre til at kommunikere. Jeg havde svært ved det i starten. Jeg er ikke bange for at snakke med folk mere. Jeg har været herinde i 6 år første gang, jeg kommer ind, og grunden til at søgte arbejde, det var faktisk, fordi jeg tænkte, at jeg skulle have et arbejde og tjene nogle penge, fordi jeg elsker at rejse, og så kunne man lave rigtig meget forskelligt. Jeg synes, det var super fedt at lave et arbejde, hvor man også samtidig hjælper nogle mennesker, eller hjælper dyr, der bliver mishandlet, eller syge folk. Der er jo nogle af de bedste rammer for at kunne skabe nogle virkelig gode venskaber, samtidig med, at vi arbejder. Vi hygger os rigtig, rigtig meget, når vi er på arbejde. Når jeg går hjem fra vagt, så har jeg en god smag i munden. Jeg føler, at jeg har gjort et godt stykke arbejde og hjulpet andre mennesker ud i verden.